Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man bygger sådan en lille fræk elevator, jeg har i baggrunden. Jeg er Nico462, også kendt fra Nikolaj fra The Love Gamers, sammen med Rikke. Flyt det fede slime. De står og kigger på mig. Kan du se, hvor hot jeg er? Jeg beklager. Jamen, jeg er også handicap. Jeg går lige at tale med mig selv. Jeg beklager, at grafikken ikke er så god. Jeg har ikke den bedste computer. Det er en bærbar. Lad være med at købe e-machines, hvis I skal game. Godt. Jeg skal lave sådan en lille fætter her, der kaldes en elevator, der fører dig op til et punkt, uden du selv skal gå op ad trapper. Det lyder dejligt, tænker jeg så. Og så tænker jeg også, hvordan laver man sådan en fætter? Skrid nu din fede slime. Ja, det skal jeg vise jer. Det er det, jeg er til for. Vi gør sådan her. Fucking Danmark. Tak. Alt du skal bruge, det er trapper. Det kan være alle slags trapper. Pistons. Dem har vi her. Pressure plates. Har vi her. Sten. Har vi her. Redstone. Har vi her. Og redstone repeaters. Ja, altså, jeg skulle lige tage den lige, hvor jeg skulle lige være sikker, undskyld. Men jeg skal lige teste den for jer, hvordan den gør. Ja, selvfølgelig fører den jeg op til toppen, ikke? Men ja, den bukker så der. Du kan ikke gøre, så den ikke kan bukke. Nogle gange bukker den, du skal bare komme ind på den rigtige måde. Og det gør du ved at sætte de der to der, og så skal jeg lige ud derfra, og så går jeg bare ind i dem. Står stille. For fanden. Står stille hele vejen op. Det er vigtigt, at du står stille og ikke rører musen. Det var kraftedeme med det irriterende. Nå, ja, sorry nu ved jeg. Det var ikke noget med en bug eller noget. Det var fordi, jeg havde glemt at sætte repeaters. Virkelig. Det må jeg undskylde. 1, 2, 3. Sådan. Så er vi klar. Det var derfor. Ja, det var måske lidt amatøragtigt, Nikolaj. Tak skal du have, Nikolaj. Og den fører dig til tops, så er op, og det går meget hurtigt. Og det er dejligt, hvis du ikke gider til at gå op ad trapper. Den ser måske lidt grim ud, men du kan jo altid bygge udenom den, altså lave et højt tårn udenom, så andre folk ikke kan se alt det redstone og sådan noget. Læg det lidt til. Men ja, nu skal vi i gang. Jeg skal vise jer, hvordan man laver den selvfølgelig. Derovre den mislykkes, den vej går væk. Nej, lille grinsven. Flyt dig og flyt dig. Ja. Okay, det første vi gør er at lave, nu bliver det nat, at lave 2 ned og 1 ind. Kan I se? Jeg smutter lige derinde. 2 sekunder. Video settings. Det skal sgu ikke være på Moody, men bare lyst helt op. Sådan der. Den er under pressplaten, skal ligge. Der. Okay. Så kører vi lige sådan her hen. Det var lidt underligt ud, jeg sagde det. Sådan her hen, og derop, og til siden. Kører vi ind her. Nej, nu kommer mine forældre hjem. Jeg kan ikke lide mine forældre. De er sgu flink nok det. Ja, så sætter du. Nu har jeg gjort sådan her. Den kommer ind under der, og så hele vejen op, og så op. Og det har jeg set. 1, 2, 3, 4, hen, og så, ja. Kører vi 2 stenblokke hen. Redstone op ovenpå, og så en repeater her. Den sætter vi på delay 2, altså der er 3 delays. 1, 2, 3. Vi sætter på delay 3, der er 4, så godt Nikolaj, du kan huske det. Hvis det er en meget lag server, så skal du nok have den op på fuld delay. Hvis den slet ikke lagger, så ja, jeg kan bedst lade den på 3 delays. Men ja, så rykker vi. Sætter den. Lad nu være. Du sætter en trappe der. Vi kan lige starte med at lave den her først. Den er faktisk simpel nok. Når du har lavet det der, så er det bare en op ovenpå. Og så er det bare... Sådan der. Sådan der. Sådan der. Nej. Så kan vi lige gå herom og kigge. Du kører den en op. En mere op. En til side. Der skal selvfølgelig være en repeater her. Meget, meget enkelt. Eller simpelt. 1, 2, 3. Så kan I se,
Sådan ser den faktisk ud, og sådan gør den bare hele vejen til tops. Du kan selv bestemme, hvor højt du vil lave den. Det skal jeg ikke bestemme selvfølgelig. Det er altså let at følge med trapperne også. Så kan du se, at den skubber den vej, så der skal være en trappe. Der. Og så skal vi have en trappe. Her. Og en trappe. Her. Det lyder lidt bøsser så. Her. Nå. Ja, og sådan skal den bare være hele vejen op. Nu kan vi lige lave den videre på det her, for nu har jeg lavet det der med trapperne. En der skubber ind der. Jeg tror faktisk jeg har lavet den forkert. Nej, ikke nej. Okay, så er vi klar til testen. Det der er en lille version. Jeg magter ikke at lave den større. Det her er den første video jeg laver, og det bliver med Redstone. Der kommer let's plays og så videre og så videre. Ja, det er sådan set det. Men her, jeg kan lige prøve at vise jer det en gang til. Der skal pressure platen være selvfølgelig. Og så kører den hen, 4 hen, 1 op, herhen, og så derhen. Så skal der være en repeater der. Så er det simpelt resten af vejen. 1 op, repeater, 1 op, 1 hen, og sådan bliver det hele vejen hen. Og det er egentlig så simpelt. Men ja, lad os prøve den. Og 2 sekunder, jeg sætter lige noget her, så jeg ikke... Altså, jeg kan bedst lige at se glowstone her rigtigt. Det giver den sådan en hyggefarve, ikke, hvis I ved, hvad jeg mener. Så vi sætter noget glowstone her, og så bliver den også lidt lyst op. Det var da smukt. Du skal ingen redstone torches bruge. Det er virkelig simpelt. Så er jeg lavet skubbet op. Vi laver den sgu lige en højere. Så simpelt er det faktisk at lave en elevator. Og der er sådan set det, hvad hedder det, jeg siger meget eller, ja, jeg sagde det igen. Hver gang jeg siger så slår jeg mig selv. Okay, au. Ikke godt. Okay, så har vi sat den videre, og det er den første video fra Nico Minecrafter, Nico 462 Minecrafter. Nå, lad os teste. Jamen, det er smukt, så jeg er i toppen. Au. Okay, jeg slår ikke mig selv for nu af. Ja, det var sådan set det, og vi ses. Tak for en dejlig redstone dag med jer, YouTube, og subscribe, comment, like. Det er sådan set det, jeg vil gerne vil have. Jeg vil gerne blive lidt kendt. Nej, det skal jeg ikke så tale om. Det er klamt. Ja. Jeg sagde igen. Nå, men vi ses, drenge. Og piger. Og alle ser, ja. See ya, guys.